Hej alle sammen, velkommen til denne her video. Vi står lige midt i vores flytning, og jeg er ved at skulle pakke mit kontor ned her. Så det er sidste gang, I kommer til at se en video her fra kontoret af. Og I kan lige prøve at se, hvordan det ser ud her. Altså, som sagt, det roder lidt. Vi er jo ved at flytte, og jeg skal lige huske at sige, at denne her video er lavet i samarbejde med Mesterflyt, fordi de flytter for os her i morgen faktisk, og der kan I følge med på en video. I kan følge med på en video i morgen på vores familiekanal, hvor der filmer vi selve flytningen, at der bliver flyttet ud og flyttet ind i vores nye hus. Så der må I lige tjekke ind på familiekanalen. Men som sagt, der er stadig et lille stykke vej endnu, som I kan se her. I øvrigt, jeg lægger lige link til Mesterflyts hjemmeside, hvis der er nogen af jer, der står og er ved at flytte. De har været rigtig, rigtig professionelle i det her samarbejde. De har været ude først at vurdere, hvor mange kasser vi skulle bruge. Og ja, jeg må sige, i går lavede jeg en video på familiekanalen, hvor jeg tænkte, ah, der er nok for mange kasser, men ved I hvad, jeg tror faktisk, det kommer til at passe helt perfekt, så de har været super gode til at vurdere, hvor mange kasser vi skulle bruge. Nu skal I bare prøve at se her, hvad der skal pakkes. Jeg har tømt denne her over mit skuffedarie her, der var fyldt med alt muligt forskellige computergrej her. Så har jeg min 3D printer her. Det der tæppe skal I ikke tage af. Det har bare været foran vinduet for at holde det lidt mørkt herinde, når solen stod lige ind ad vinduet, fordi for det første blev det rigtig varmt, og for det andet så blev lyset også ikke så godt inde i selve værelset her. Men 3D-printerne har jeg aftalt, at dem tager jeg selv i bilen. Ja, det er ikke, fordi jeg er utryg ved, at nogle andre flytter dem, men jeg har det bare bedst med, at der er nogle ting, jeg flytter selv. Så 3D-printerne flytter jeg selv, og min computerskærme flytter jeg selv. I kan lige se dem her. Computerskærmene her flytter jeg selv. Computeren flytter jeg også selv. Ja, det er bare mig. Det kan jeg bare godt lide. Men det her, det skal pakkes ned nu, og det er altså lidt af et helvede, fordi der er jo sindssygt mange ledninger heromme bagved. Men ja, I kan se hernede. Der er ikke nogen vej udenom. Herover der har jeg jo simpelthen alle mine figurer, der har stået i baggrunden her. De skal også pakkes ned. I kan se de fine Mario-figurer her. Mario og Luigi her. Og Sonic, der har jeg. Ja, jeg har været forudseende. Jeg har gemt kasserne her, så de ryger lige derind. Og så er de helt klart i sikkerhed derinde i hvert fald. Ja, så har jeg også haft en masse ind i de skabe der. Det er røget ned i de kasser her. Så ja, nu er der simpelthen kun det her over tilbage, der mangler at blive pakket. Så det må jeg hellere se at komme i gang med. Nå, jeg blev lidt opholdt af andre ting i går. Vi flyttede lidt frem og tilbage med nogle små ting, og derfor nåede jeg slet ikke alt det, jeg skulle på kontoret. Og nu er vi altså nået til selve flyttedagen. Og ja, nu har jeg travlt, for I kan se. I kan se, der er stort set det samme, som der var lige på den tidligere optagelse fra i går. Jeg har fået pakket mine figurer, nogle af dem i hvert fald. Så ja, nu må jeg se at komme i gang. Klokken er 7 om morgenen, og flyttebilen den holder her klokken 7:30. Så jeg har en halv time til ligesom at komme i gang her. Så jeg må råbe neglene. Så fik jeg endelig tømt mit bord for skærme og computer og det hele. Jeg skal lige have 3D-printerne ned, dem tager jeg selv med en anden gang. Men bordet er tomt her i hvert fald, og alle mine figurer er pillet ned her. Det har været lidt hårdt. Flytmændene er i gang dernede, så det går faktisk rigtig, rigtig stærkt. Der er 4-5 mand på opgaven her, og de har virkelig været effektive. Klokken den er ved at være 8:30, og ja, underetagen er faktisk næsten ved at være tømt. Vi mangler lige ud i haven, og så mangler vi første salen. Så blev vores flytning overstået, og mit kontor kom på plads. Eller det vil sige, nu skal I se, hvordan det kom på plads. Bum bum. Samler.
samler. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan have så mange kasser på det kontor der. Men ja, det kan være, at jeg skal se og sortere lidt ud, hvis jeg skal være herinde. Men tusind tak til Mesterflyt for at have sponsoreret vores flytning. I kan finde et link til Mesterflyt ned i videobeskrivelsen, hvis I står og mangler flytfirma, så kan vi helt klart anbefale Mesterflyt i hvert fald. De har været hurtige, professionelle og ja, de har klaret det til tiden, og de har været meget professionelle med at vurdere, hvor mange kasser vi skulle have og så videre. Så dem kan vi helt klart anbefale. Men tak fordi I så med. Husk at like videoen, husk at abonnere, og så forhåbentlig næste gang, jeg laver en video, så har jeg fået sat mit kontor op. Det kan være, at jeg skal lave en video, hvor jeg sætter kontoret op. Men tak fordi I så med. Hej!